Sara, fly it's a camp start here. Das habe ich gesehen, Herr Servi. Live von Stadion Fördkamp mit Orange Heu. Ich will wieder klar zu kämpfen. Vi går lige og venter på, at dommeren herude har et eller andet, der ikke er i orden med det tekniske felt. Det er åbenbart ikke streget op, så man bruger sådan nogle fine gule debedutter. Meter penge ud. 37,5 måske. Det er Anders Samuelsen, der går til. Og skyder langt forbi.
to minutter inde i kampen her. Første chance til træerne. Fem og en halv minutter er der spillet. Stadig 0-0. Ikke de helt store chancer endnu. Vi kan se så, at det er Christian Harvang, der står på målet i dag. Og ellers omkring opstillingen, så kan vi sige, at Schulze er ikke med fra start. Det er Grimstrup, som har fået chancen oppe i front. Og vores forlydende går vist på, at der går en stykke tid. Den sidste halve time, tror jeg, at Schulze kommer på banen. Og det er spændende at se den ændring, som trænerteamet laver. Om det giver på det.
Vi nærmer os de 10 spilminutter, og som man kan se her på tavlen, er det fortsat 0-0. Hvad hvis lige skulle filme bolddrengen her? Der er en bolddreng her i dag, ser det ud til. Come on!
Altså, vi kan se uret her, og så rammer vi 15 minutter spillet lige om et øjeblik. Fortsat 0-0 her mellem V1903 og FC Øresund. Her ser vi Flemming Nordstrand som bolddreng. En ny position. Thank you.
Og du så står i halvanden time uden at skulle bruge den. Ja, det er så fedt. Kan du så forstå det? Ja, det skulle jeg gøre noget. Nu har du jo ikke til kampstart. Nej. Havde det noget helt nyt, vi har orange rød med? Nej, jo, jeg kommer ikke lige, jeg får lige det. Ja, okay. Noget. Det går ikke. Verdensklædning af hår. Verdensklædning af hår. Det må man sige. Der var en kæmpe chance til B1903 her efter 22 minutter spil. Man må sige, at hår har i hvert fald taget den første kæmpe chance, der var. Omvendt så må man også konstatere, at der er gået 20 minutter af kampen her uden reelt en chance før nu. Det er stille i dag også. Jeg tror, at han havde ikke opdaget ham. Han stod og vinkede. Det var linjevogteren, der et par bolde tidligere havde vinket for offside. Så er Finn klar med sirenen. Så må vi se, om der bliver scoret her. Og der er så lidt klumpspil derinde. Det er
Det var da også sidst, da jeg havde en træk spillet med et job. Ja. Sådan her, der er en sport der. Nej, gør det. 0-0. Rigtig, rigtig kedeligt. Rigtig kedeligt. Minutter spillet, fortsat 0-0. Største chance til B903. Det er status lige nu her. Hvis man må tillade at kalde det en temmelig kedelig, og hvis nok også noget rodet affære indtil videre. Så vi må kun håbe på, at når vi kommer tilbage efter pausen, at der sker noget helt forandret, eller at det måske begynder at komme.
Sådan. Så skete det, sagde mig. Det var lige det, der skulle til. Viggo scorer, ser det ud til. Hvem var det? Det var Bækman. Det hedder Simon Bækman, der scorede, og den røg ind på en forsvarsspiller, så den kom i mål. Men 1-0 her til Øresund efter 31,5 minut spillet. Det er ikke en jord om at blive væk. Han skal sgu på toilettet, når han kommer igen. Vi kan jo lige vise stillingen her. 33 minutter spillet. 1-0 til os. Og der er frispark langt udefra. Vi har i gang. Ui, det var tæt på, at G laver en kasse der. Der var dømt meget, meget dødt forsvar nede i træernes spiller, sådan alt der. De står godt nok stille. Thank you.
Der var lige en bold på banen fra nabobanen her, så skal lige sparkes op. Man må godt nok sige, at H, han er super heldig i dag. To dobbeltredninger i træk her, og en tidligere. Det var både direktør og underdirektør og det hele, der næsten blev brændt der for træerne vedkommende. Det lignede i hvert fald offside. Super godt set. Godt forsvarsspil her. Lad os futte. Kom,
Ja, der er mål. Over 11.000 gange nu. Ja, det er i kamp. Vi kan se den her i pausen. Og han har ikke løbet. Og han er lige sidste. Se, jeg kan lige finde den frem i pausen her. Den er den blevet anerkendt. Det skal du sende ind og søge om, og sådan noget. Du går ikke selv og søge. Nej. Men der er ikke nogen, der har fået modbevist noget længere. Så nærmer vi os de 45 første spillede minutter. Kampuret siger 44-50. Så er det kun et spørgsmål om, hvor meget tillægstid dommeren har valgt at lægge. Der har ikke været nogen skadesbehandlinger eller noget, så teknisk set burde der nok ikke være andet end de spilstop, der har været, når bolden skulle hentes. Så, ja.